Hej, nu skal vi lære jer, hvordan man måler et areal. Vi starter med firkanten. Så jeg siger 8 meter gange 4 meter. Det er 32 kvadratmeter. Så har vi målt firkanten. Så skal vi hen til trekanten. Og så laver vi nogle stiplede linjer for at kunne hjælpe os med at måle trekanten. Og så siger vi 9 meter gange 4 meter. Det er 36 kvadratmeter. Men så fordi at vi har målt hele firkanten, så skal vi dividere det med 2 for at få halvdelen. Og det er 18 kvadratmeter. Og det var det for den her gang. Vi ses næste gang.